Mor. Jeg kan Hey, prøv at se. Jeg kan tegne. Skrub. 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 Mor, skrub. To gange. Skrub. Skrub. Skrub, mor. Skrub. Lidt. Ikke mere. Okay. Ikke mere. Ikke mere. Ikke mere. Au. Skal vi lave et sjovt ansigt? Dig med næse. Klip. Og så striber. Klip. Nu tager vi væk. Dig, mor. Prøv at sige noget til hende, den søde pige derinde. Hej. Hej. Nå.